Hvad så, røvhuller? Hvad så? Du skal jo snart giftes. Og med verdens skønneste kvinde. Surprise! Thomas, det er polterabend! Torben! Det er den næstværste polterabend, jeg har været til. Så kører bussen! Men nu tager vi til den begravelse, og så propper du alt dit lort ned i graven sammen med Torben, og så er det det. Du er meget sød, hva'? Var hun er rødhåret. Og? Jeg ved præcis, hvordan det bliver. Jeg kommer til at ligge splitternøgen nede på stranden. Hun kommer til at sidde over i skyggen og smøre sig ind i solcreme, og alligevel så bliver hun forbrændt. Jeg tager ikke med. Han skal bare lige mundres lidt op, ikke? På vej til en begravelse. Jeg skal hjem nu. Nå, Søren. Ej, far. Det er Tinas tørklæde. Kraftedeme ulækkert, det der, mand. Du er så klar. Jeg er så klar. Knald, knald, knald. Hvad så, røvhul? Hvad så? Hvad så? Fanden foregår der, mand? Er det stripperen? Niels, få ham op! I har ringet efter bus! Altså, hvis vi to ved, at Torben har gennemknippet Jette, så skal vi... Det er ikke min Jette, I snakker om, vel? Jeg siger ikke noget.